Hej, du lytter til Meditost fra Tost Yoga. Jeg har fornøjelsen af lige at hurtigt introducere dig til en fantastisk meditation, der hedder 8-Stroke Breath for Energy and Stress Release. Det er, hvor du arbejder med segmenteret åndedræt på en indånding, og på en udånding, der er det bare et langt flow. Når man arbejder med segmenteret åndedræt, så booster man kroppen med masser af fornyet energi. Man vækker hjerne og krop på en meget anderledes måde, end når du bare sidder og trækker dybe ind- og udåndinger. Du sætter dig ned i en afslappende meditativ stilling med lige ryg. Kinderne er trukket lidt tilbage, brystet er løftet for at give plads til masser af iltning, når du arbejder med indåndinger på den måde her. Øjnene er lukket, og du er fuldt ud koncentreret på dit åndedræt. Jeg vil lige nævne, når du arbejder med de her 8 snif ind, så vil det også gøre, at du bliver meget mere bevidst om dit åndedræt og det potentiale og det energiniveau, du egentlig har på nuværende tidspunkt. Og jo mere ilt du kan skabe i dine lunger, jo mere energioverskud skaber du faktisk i din krop og i din hverdag. Men det vil sige, at du sniffer ind på 8, og du udånder på 1. Du kan sidde mellem 3 og 11 minutter og øve dig på den her meditation. Og det lyder sådan her, når du tager de 8 snif ind. Og udånd. Det der er kunsten, det er at kunne fordele lige på de 8 snif ind, og en lang dyb udånding, når du slipper vejret ud. Og når du udånder, så lige træk maven ind imod rygsøjlen, så når du begynder at ekspandere og samle luft ind igen, så er der masser af plads, og du også har givet slip på den gamle luft. Så det sidder du og gør i 3-11 minutter. For at afslutte meditationen, så tager du en dyb indånding og holder vejret blidt i 5-10 sekunder, og så udånder du. Så indånder du dybt igen og holder vejret endnu længere, op fra 15-20 sekunder, hvis du kan. Og så ruller du dine skuldre bagover eller forover, det er op til dig selv. Og så udånder du så selvfølgelig, når du ikke kan holde vejret længere. Så indånder du en sidste gang dybt og holder vejret igen mellem 15 og 20 sekunder. Og den her gang, der ruller du dine skuldre lige så hurtigt, du overhovedet kan. Og når du ikke kan holde vejret længere, så udånder du fuldstændig og sætter dig ned og slapper af. Det jeg vil anbefale dig, det er at lave den her øvelse eventuelt hver aften. Og det kan du så gøre for eksempel i en uge, bare for at teste, hvad forskel det kan gøre for dig. Og så ellers bare brug øvelsen, når du har brug for at slippe noget stress og skabe noget energioverskud i kroppen. Jeg vil ønske dig rigtig god fornøjelse med 8-Stroke Breath for Energy and Stress Release.